Velkommen her i debatteltet på Regnbuepladsen i København i anledning af Pride-ugen, hvor jeg har flere gæster til en snak om Pride og de udfordringer, som LGBTI-miljøet står overfor. Og vores første gæst er jo min første gæst, ingen andre end formanden for hele Pride'en, Lars Henriksen. Velkommen hertil. Tusind tak, Mogens, og tak fordi du vil komme. Jamen altså, ja, det er jo vi er super, det er lidt hos dig, vi er, ikke? Ja, vi er meget glade for at kunne lægge hus til det her. Ja. Det er fedt. Og det er jeg også glad for. Og det vi jo måske helt skarpt bare skal lægge ud med, Lars, nu har du været med i mange år, men her i år 2019, hvad er Pride'en så for dig, og hvorfor er det, at vi stadigvæk holder Pride i 2019? Det synes jeg faktisk, der er en række svar på. En ting er, Pride'en er sammenhold og solidaritet og en insisterende på at være til stede i verden for LGBT+ personer. Og det gør vi ved at holde en stor, tydelig markering af vores kamp, vores udfordringer og vores rettigheder, som er Copenhagen Pride Week. Det er også en måde at gøre opmærksom på de her ting ud i en bredere kreds, og sørge for at engagere politiske beslutningstagere og andre i vores dagsordner og spørgsmål. Og endelig så er det en bevidsthed om, at LGBT-rettigheder eller menneskerettigheder som sådan, fordi LGBT-rettigheder er jo sådan set bare menneskerettigheder, som også skal gælde for LGBT-personer, de er, og det synes jeg er meget vigtigt at sige, modsat af, hvad der står i alle de her konventioner om, at de er umistelige og ukrænkelige og universelle, så viser al virkelighed, at hvis de politiske vinde blæser den forkerte vej, så er de netop nogen, der kan mistes, nogen, der kan krænkes, og nogen, der ikke gælder for alle. Og derfor, selv i et land som Danmark, som er kommet rigtig langt med LGBT-ligestilling, der er det vigtigt, at vi fastholder presset, fordi i samme øjeblik, vi læner os tilbage og tager det her for givet, så er det, at tingene begynder at gå den forkerte vej, og tingene kan blive stjålet fra os igen. Så du ser Pride'en ikke kun som noget nationalt og noget, der rækker ud mod Danmark, men som rækker ud globalt? Ja, fordi menneskerettigheder er grænseoverskridende. Mm. Og hvis jeg kun arbejdede for LGBT+ personers rettigheder i Danmark, så skabte jeg sådan et reservat for mig selv her, hvor hver gang jeg stak en stor tog ud over grænsen, så var jeg mere usikker. Sådan er det i den virkelighed, vi lever i. Men vi bliver nødt til at presse på, og vi bliver nødt til at presse folk, som der er ikke så meget pres, men holde dig fast på, eller forpligte dig på, at når du er ude i sammenhæng, hvor du kan tage de her dagsordner op, at du så gør det. Og det er jo en stor del af det, vi som civilsamfundsorganisationer også er med til at minde om, at I har en forpligtelse, I der har lidt mere magt, end vi har, til at løfte den her dagsorden til fordel for alle vores LGBT+ familiemedlemmer, hvis man kan kalde det sådan, alle de medlemmer af LGBT+ miljøet, der er i hele verden, som lever med mere usikkerhed og med flere krænkelser og større diskrimination, end vi er vant til. Og der ved du, at du sparker ikke kun en åben dør ind, jeg tror, du sparker en åben ladeport ind i forhold til i hvert fald mit engagement og regeringsengagement, i forhold til at fortsætte en øvrigt god indsats, der også er lavet under den tidligere regering. Men nu skal vi videre. Det er jeg glad for, du siger. Vi skal have de nye ambitioner, og vi skal have højere ambitioner. Og hvis du skal pege på nogle områder, som du synes er de vigtigste, og tage fat på. Hvad vil du så pege på? Der er en række internationale ting, man kan gøre, og det er for eksempel at sikre, at danske repræsentationer ude i verden engagerer sig i civilsamfundsorganisationerne, der arbejder med LGBT-spørgsmål der, hvor de er, og at der inden for Udenrigsministeriets ressortområde skabes nogle puljer, som organisationer kan søge til deres arbejde der, hvor den støtte ikke automatisk er til stede fra deres egne regeringer. Mm. Fordi hvis man ikke er understøttet på en eller anden måde, så kan man ikke lave arbejdet. Man er i forvejen truet på liv og virkelighed. Ikke? I Danmark, der synes jeg, at der er tre ting, som jeg vil pege på. Den ene ting er, at vi skal sikre, at vi får en endnu bedre og mindre vilkårlig seksualundervisning i skolerne, fordi det er vejen til at skabe bedre forståelse af mangfoldige liv. Mm. Og helt konkret så jeg, at du selv var ude i går og forholde dig til en ny arbejdsmarkedsundersøgelse, der viser, at et sted mellem 30 og 40% ikke føler, at de kan være åbne om sig selv på arbejdspladsen. Det er en klar
et klart indsatsområde. Og den sidste ting, som jeg vil trække frem i den her sammenhæng, som jeg næsten synes er det vigtigste lige i denne her Pride Week, det er det mulighedsvindue, der ligger i forslaget om at sikre juridisk kønsskifte til transkønnede børn, som vil sikre nogle enormt sårbare mennesker, nemlig børn, et tryggere og bedre og mere anerkendt børneliv. Og det fortjener de. Og det er jo i hvert fald også områder, hvor vi er fuldstændig enige i, at vi skal sætte ind, og vi skal have lavet noget lovgivning, også i forhold til, hvordan vi kan gøre livet lettere for særligt de transkønnede. Og jeg ved ikke, fordi det viser jo også den her arbejdsmarkedsundersøgelse, som du refererede til, hvor det jo er rigtigt, at det er jo en fjerdedel af befolkningen, der enten slet ikke eller i begrænset omfang synes, at de kan være åbne på deres arbejdsplads. Men så har vi nogle særlige grupper, hvor problemet er særligt stort. Det gælder faglærte, ufaglærte miljøer. Det gælder faktisk også lesbiske i forhold til bøsser. Mm. Men der, hvor der er en helt særlig problemstilling, det er omkring transkønnet. Ja. Hvorfor tror du, der er et særligt problem her? Hvorfor føler de det særligt svært at kunne fungere? Jamen, for det første tror jeg, det handler om, at hvor bøsser og til dels lesbiske er blevet en væsentlig mere mainstreamet del af de fleste menneskers liv, så er gruppen af transkønnet væsentlig mindre end gruppen af bøsser og lesbiske, og det vil sige, at endnu færre mennesker kender en transkønnet og har hele transproblematikken inde på deres personlige liv. Og jeg kan se, at jo mere folk ved om ting, og jo mere personligt det her bliver for dem, jo færre fordomme har de. Og så kan man så sige på arbejdsmarkedet, en ting er, hvordan man føler, man kan opføre sig på arbejdsmarkedet, hvor åben man kan være, men hvis man ikke engang får foden indenfor, fordi man ikke bliver ansat, så er problemet jo endnu større, så man kan sige, hvad den her undersøgelse viser, er, at de, der er på arbejdsmarkedet, ikke føler, at de kan være åbne om sig selv. Men jeg tror, at der er en opgave i også at sikre, at vi får et langt mere åbent arbejdsmarked, som gør, at de, der står udenfor, kan få foden ind, uanset om de skiller sig ud fra en forventet norm. Mm. Lars, til sidst, og kort skal vi lige vende, København 2021. Kæmpe event. Kæmpe event. Du og jeres hold har knoklet for at få World Pride og Eurogames her til København, det bliver afholdt samtidig i 2021. Hvad giver det her muligheder for at fremme den her dagsorden? Jamen det giver jo en ekstra mulighed for at forpligte hele byen, hele landet, alle der er med til at beslutte noget på det her, fordi det er jo også et spørgsmål om, at når vi inviterer hele verden her til for at tale om LGBT-rettigheder, og det gør vi, så skal vi også bruge det som et sprængbræt til at vise, hvordan vi kan gå forrest. Danmark har mange gange været foregangsland på det her område, og det skal vi blive ved med at have den ambition, at vi skal gå forrest og vise, at himlen falder ikke ned, fordi vi ligestiller LGBT-plus-mennesker med andre. Og så skal vi selvfølgelig også bruge det til, når vi nu har hele verden her, til at sikre, at folk rejser hjem med større mægtighed, endnu dygtigere, bedre til at lave aktivisme, har fået skabt et større og stærkere netværk, både med folk i Danmark, men også internationalt, sådan at de ikke står alene i deres kamp. Og det synes jeg næsten er den vigtigste kerne i 2021, det er, at det handler ikke så meget om os. Det er et globalt event, som vi er varetagere af i det år, og det skal vi virkelig besinde os på, at det her handler om kloden som helhed og mennesker alle steder. Og så kan vi godt bruger os selv som eksempel, men det handler ikke i sidste ende om os. Og det vil jeg som minister gerne give håndslag på, at vi skal lave et rigtig stærkt samarbejde om og frem mod i 2020. Det gør vi. Tak fordi du kom, selv tak. Og rigtig god Pride. Tusind tak og i lige måde.